Anna, en lille pige på 4 år, elsker sin børnehave. Hver morgen glæder hun sig til at komme derhen, især fordi hun skal lege med sine veninder. De bygger tårne og fantasifulde huse med farverige klodser, som kan blive til alt det, de kan forestille sig. De ler og jubler, når de stabler klodserne højere og højere. Pludselig kommer hendes far ind i børnehaven for at hente hende. Anna vil ikke hjem, men vil blive og lege videre. Hun kommer tilbage til legen, men nu er der ikke plads til hende længere. Hun tager frustreret sin fars hånd, og sammen går de hjem. Da de kommer hjem, bliver hun overladt til sig selv på sit værelse. Anna sætter sig ned på gulvet med sine egne klodser. Hun stirrer på dem. Hvor hun savner legen fra børnehaven og hendes veninder. Men nu kommer lillesøster hjem fra vuggestue. Så kan hun lege igen. Se, lillesøster, vi skal bygge et prinsesseslot, siger Anna. Nej, lillesøster, du skal ikke gøre sådan, siger Anna. Men lillesøsteren bliver ked af det. Og nu kommer Annas far og skælder ud. Han fjerner Anna fra legen og siger, at hun ikke kan lege med klodserne mere.